Kære sjæle, velkommen til endnu en video, og i dag er det endnu en anmeldelse af nogle kort, som jeg har bestilt fra Britta Baumann, Enchanted Forest Oracle, som er et kortsæt på 58 kort, og der er inkluderet en guidebog i det her sæt, så den er jeg meget spændt på at kigge på sammen med kortene lige om et øjeblik. Ja, jeg vil egentlig ikke sige så meget andet, end at nogle af jer kender måske Britta og hendes arbejde, og nogle af jer gør muligvis ikke. Men Britta, hun er en af dem, der har lavet en del sæt af hendes egne kort efterhånden, og hun er rimelig aktiv i det her med at lave kortsæt. Så jeg vil foreslå dig, hvis du synes, de her kort er interessante i dag, og simpelthen gå ind og tjekke, hvad hun ellers har af kortsæt, fordi hun laver rigtig mange. Og det er faktisk nogle rigtig fede kort, hun laver. Jeg har også lavet en anden video på min kanal her omkring hendes Halloween Oracle, hvor jeg også anmelder dem. Så hvis du er interesseret i dem her og synes, de er fede, så er der en video mere, du kan gå ind og se af nogle andre kort, hun også har lavet. Fordi hun laver nogle fede kort, og det er også derfor, jeg vælger at lave den her video omkring det her sæt i dag, fordi jeg følte mig så draget af dem. Og der er en video mere på vej, vil jeg sige, så, men det er en fremtidig video, der ligger ude i kommende i rækken, som jeg kommer til at lave. Så, men i dag skal det handle om den her, og jeg kan faktisk ikke helt... Det er også en 2023 udgivelse, står der hernede. Så det er også et rimelig nyt sæt, og jeg synes bare, de er så mega dragende, hendes billeder. Hun har noget helt særligt med hendes stil, der er bare helt eventyrlig, samt at hun er rigtig god til at lave stikord eller forklaringer på hendes kort. Så, men nok om det, nu vil jeg ikke snakke så meget mere, nu vil jeg egentlig bare gerne åbne, fordi I er nok nogen her, der bare sidder og venter på det. Så lad os prøve at åbne æsken op og se. Og det første du ser, det er jo guidebogen, der ligger her. Og så ligger kortene nedenunder, pakket fint ind her. Hvis vi lige hurtigt skal tage bogen, så er det, lad os se, så er det lidt omkring, hvordan du arbejder med de her kort, og lidt omkring dem, hvordan du klargør kortene til læsninger, og generelt klargør dem, og omkring nogle spreads, altså nogle oplæg, du kan lave, og hvordan du sådan ligesom læser kortene, og så lidt omkring Britta som forfatter af de her kort. Så sort-hvid bog her. Ikke så frygtelig stor, men altså jeg tror også, at langt hen ad vejen, så giver kortene sig selv. Så det er ligesom bare en lille opfølging, eller en lille støtte i at bruge dem. Så, og der står så her bagpå, hvis mit kamera vil fokusere. Hallo. Jeg har lidt problemer med det i ny og næ. Lose yourself in the enchanted forest to find yourself. Wow. Hvis vi lige lægger bogen herned og tager kortene op, så ser vi lige på dem. Og æsken her kan vi også bare lige, vi kan lige lægge den her. Og her. Og så kigger vi lige på kortene her. Og der er en ting med Brittas, i hvert fald de nyere sæt, så vidt jeg ved. Nu har jeg ikke så mange af hendes sæt endnu. Men med de nyere sæt, der har hun det med at lave folie på, eller edging kant i farver, så, og det er jeg vild med. Og det virker til at være en rimelig god kvalitet. Og kortene i sig selv her bagsiden, wow, virkelig flotte. Tager lige den her af. Upsi. Selve kortene i sig selv er sådan semi-glossy, semi-mat, lidt mere glatte end
Halloween-oraklet, tror jeg, men nogenlunde det samme. Hvilket er fint for mig. Det gør ikke noget, at de ikke er sådan ultra matte, fordi de kan også godt blive lidt svære at blande, når de er lidt for matte, fordi de ikke så nemt glider på hinanden. Men de kan også være for glatte, så det er ligesom, så flyver det bare kort ud over det hele. Men jeg vil lige prøve at mærke efter nu her om lidt, hvordan de ligger i hænderne. Det er et rimelig fint sæt i forhold til mine hænder med sådan ren antal af kort mæssigt sådan med de her 58 kort. Og nu har jeg lidt sådan nogle lidt tykke små hænder, så jeg har lidt problemer nogle gange med at nå omkring kort. Især orakelkort, de kan godt blive lidt store i mine hænder, men dem her er egentlig udmærket. Det jeg vil nu her, det er, at jeg nok lige vil gå dem alle sammen igennem. Jeg vil ikke sådan sidde og snakke om dem, det vil bare blive med musik på, og så bladrer vi bare igennem og laver ligesom en gennemgang af kortene, til jer, der er meget interesseret i at se hele sættet ud i et. Men ja, hvis jeg skal komme med min endelige vurdering indtil videre, så synes jeg, de er mega flotte, mega god kvalitet og fantastiske billeder. Altså, hun har altså bare noget med hendes stil her. Det her sæt er så på engelsk, så det er måske ikke for alle. Der er nogen, der foretrækker danske kort, og der er jeg en af dem, der sådan lidt, altså jeg kan begge dele, så jeg er lidt ligeglad, men ja, hvis du er mest fan af danske kort, så kan det godt være dem her, de måske er lidt sværere for dig at læse eller at forstå og få noget ud af, men jeg synes stadig, at du skal give dem et kig, fordi de er altså virkelig smukke, og måske fanger de dig alligevel. Men indtil videre er jeg overrasket, men så alligevel ikke, fordi jeg ved bare, at Britta, hun har noget med hendes kvalitet, der er helt vildt. Altså, hun laver bare nogle gode sæt kort, og de er topkvalitet i mine øjne, så egentlig ikke så overrasket alligevel, men overrasket over, hvor flotte de egentlig er i virkeligheden. Så ja, jeg laver nok nogle læsninger med dem i de kommende videoer, eller i hvert fald i nogle videoer i fremtiden her, fordi jeg føler mig virkelig draget af at begynde at arbejde med dem snart. Så det er også derfor, jeg vælger at åbne for dem nu og komme i gang. Så følg med på kanalen, hvis du gerne vil se nogle læsninger med de her kort i action, hvis du føler for det. Og ellers så vil jeg bare lave min flip through, min gennemgang af kortene nu her, og så kan du bare følge med og se, om de også taler til dig. Hvis de gør, så kan du kontakte Britta på hendes Facebook-side. Det er næsten det nemmeste at gøre, ved at søge på Britta Baumann, eller hun har også en side, der hedder Baumanns Powerhouse, hvor hun har en gruppe for dem, som har købt hendes produkter, eller meget interesseret i hendes produkter. Så der kan du også skrive til hende inden. Det er næsten det nemmeste. Hun er mega hurtig til at svare, og mega god til at respondere, så ja, hun vil rigtig gerne hjælpe dig, hvis det er, du har nogle spørgsmål eller er interesseret. Så ja, nu vil jeg stoppe med at tale, så vil jeg bare gå videre direkte til den del, hvor jeg sidder og kigger kortene igennem. Og så så ses vi måske i den næste video, så god dag til dig ellers. you.